Drenge, den åbner lige om lidt. Den åbner. Nej, du kan se op i toppen, så er der sådan en bar der. Det er oppe i toppen ved den der bar. Du har en. Du har A og skud. Nå nej, nu har jeg lige fået A og skud. Louis, måske lige efter. Lige efter vi lige er kommet væk herfra. Drenge, hvor den åbner nu? Den åbner nu. Den åbner. Gutter, jeg har en collateral damage. Ved I hvad det er? Nej. Så kan den skyde igennem folk. Og ramme en anden person. Okay, det her det er ret sygt. En dirt blue. Hvad er det her? Eller har I bare taget alle de gode chests, altså? Jeg har ikke åbnet nogen chest. Jeg prøver at se, hvad det dirt blue er. Der er en eller anden shockwave. Nå nej, det er bare en shockwaves-granat. Den der. Den er god. Den prøvede jeg sammen med Oscar i et andet game. Den er rigtig god. Jeg bruger den lidt hurtigt. Eller var det din? Var det din? Nej. Men der er guld Det her. hele. Men I skal huske at tage guld, fordi vi har jo ikke fuld guld mere. Det tror jeg sgu faktisk ikke, jeg havde i forvejen. Skal jeg være helt ærlig. Ej, men der er flere gutter. Der er et team, der er et team på mig. Yes, vi kommer. Jeg har Og de ikke. står Har du også- nogen med mig skud? Gutter, de står lige her med mig. De står legit. Har du skud til mamma? Tak for det. Ja, gutter, kommer jeg nu er også. så lidt god. Men Oscar, jeg er lige her. 100! En ramt 10, en død. Hallo, nice. Nej, den er OP! Den der plasma burst. Men den der sticky grenade launcher, den er også syg.